Mit navn er Aske Rask, og du vil nu blive udsat for endnu en GivenGet Marketings video. I dag vil jeg tale om min kundeavatar. Det synes jeg det er en af de vigtigste øvelser over dem alle, hvis man skal være selvstændig og iværksætter. Fordi at det at lave en god kundeavatar, det er at beskrive gennemsnittet af din ideelle kunde. Og det vil sige, at når du har lavet en rigtig god kundeavatar, så ved du lige præcis, hvem dine kunder er. Du ved, hvad der får dem til at tække, og hvad der skaber værdi for dem. Fordi alle mennesker er forskellige. Vi har alle sammen forskellige ting, vi gerne vil have ud af livet. Vi har forskellige måder at se værdi på i det hele taget. Så derfor er en god kundeavatar, det mener jeg er selve basen af en rigtig god forretning. Og hvad er det så? Jamen det er jo så gennemsnittet af alle dine kunder, og det er at beskrive dem helt ned til den mindste detalje. Og vi starter selvfølgelig med navn. Vi starter med alder. Uddannelse, køn. Alle de her klassiske ting, som når man taler om en kundeprofil for eksempel, så er det her de typiske ting, man taler om. Og det skal selvfølgelig være der. Og det starter man bare med, og det er rigtig godt. Og det er vigtigt at give den et navn, fordi at du skal forestille dig, at du skaber ligesom den her person, og så al din markedsføring og salg fremover bliver til den her person. Så når den har et navn, når du personificerer dine kunder, så er det mere end bare kunder, så er det personer, det er rigtige, det er ægte mennesker, du snakker til. Fordi missionen er at snakke til virkelige mennesker, og ikke kunder. Det er sådan, man connecter bedst muligt. Og grunden til, at det er vigtigt, jamen det er også, en ting er jo det at skabe værdi for dine kunder. Og kende dine kunder, og hvad er det, der er værdi for dem. Lad mig tage et eksempel i forhold til mobiltelefoni. Hvis jeg sælger mobiltelefoner, hvorfor køber mine kunder så mobiltelefoner? Og der kunne nogen godt sige, at vi har et behov for at kommunikere med hinanden. Men det virkelige spørgsmål er jo, hvorfor vælger vi den ene mobil frem for den anden? Hvad er det, den ene kan, som den anden ikke kan? Og det er nogle irrationelle følelser til tider. Det er nogle holdninger om, hvem man er som menneske, og hvad man ligesom står indenfor. Når vi siger Apple over for Microsoft, er det så meget forskellige produkter, eller er det mere en holdning, man har som menneske, der gør, at man køber Apple for eksempel? Med mobiltelefonen, der kan du sælge den på mange forskellige måder. En ting kunne være, at vi ved, at mennesker er et flokdyr. Det bliver jeg ved med at sige, og det tror jeg er super vigtigt, fordi at det er en af nøglerne til rigtig god markedsføring. Det er det at snakke til flokdyret i mennesket. Og mobiltelefonen, jamen den kan du sælge i forhold til et fællesskab. Igennem din mobiltelefon, der kan du skabe et fællesskab, du kan blive connected til verden, du kan kurere ensomhed på mange måder. Det er måske en ting. En anden ting, det er forretning. I forhold til at tjene penge. Det kan være, at der er nogen, der bruger mobiltelefonen netop til i deres forretning til at tjene penge. Så det er jo en anden værdi. En tredje værdi, det er familie. Vi har så travlt i dag, at der er nogle mennesker, der måske kommunikerer udelukkende med deres familie igennem mobiltelefonen. Så det er 3 forskellige
baser, eller hvad man kalder det, som giver 3 forskellige budskaber i din markedsføring. Så hvad er det, dine kundeavatar har til fælles? Hvad for nogle af de her 3 ting, for eksempel, er mest relevant? Når man laver en kundeavatar, så er det også det nemmeste er faktisk, at hvis man selv er en del af dit marked, af de mennesker, du rent faktisk vil kommunikere med, fordi at det gør det nemmere at snakke til folk, fordi du allerede kender jargonen, du kender allerede de ord, som folk bruger. Du er en del af det marked. Og det er en fordel som iværksætter og selvstændig at være en del af det marked. Og det er der rigtig mange, der er, og der er rigtig mange, der begynder at producere til det, og det er jo klart, fordi man jo gerne vil lave produkter, der hjælper, man selv kan se hjælper. Og grunden til, at man kan se det selv, at det hjælper, det er, fordi man selv er en del af det marked, kan man sige. Så det giver jo god mening. Men det er bare for at beskrive, at man har en væsentlig større udfordring, hvis man ikke er en del af det marked. Hvis man prøver, hvis jeg som 28-årig prøver at kommunikere til 55-årige kvinder, så har jeg en væsentlig udfordring med at lave en god kundeavatar, fordi hvordan sætter jeg mig ind i deres sted? Og det gør man ved at tage det meget nøgternt, og det vil jeg fortælle om her i dag. Og så hvad er der ellers ud over de her lidt følelsesprægede, irrationelle behov, som man har her? Fællesskab, forretning, det er måske meget rationelt, at du vil overleve, familie. Det er stadig nogle følelser, som forskellige har behov for. Så er der så den klassikeren, det er, hvad for nogle behov har de? Hvilket vi godt ved, at i bund og grund så handler det om at stille nogle behov. Og det skal man jo gøre på den ene eller den anden måde. Og hvad for nogle ønsker har de for fremtiden? Men behov, det er én ting, men som igen, så har vi jo ikke behov for en mobiltelefon. Vi har jo ikke behov for lige præcis den her mobiltelefon. Vi kunne have valgt en anden mobiltelefon. Så derfor er det gode spørgsmål jo, hvorfor vælge den ene frem for den anden? Og det er jo igen, det er frygt, det er nogle irrationelle ting. Frygt, det kunne være i forhold til at være uden for fællesskabet. Hvis du ikke har en iPad. Og jeg vil ikke gå glip af noget. Jeg vil ikke være ham den mærkelige, som ikke er med på noderne. Det er irrationelle. Følelser, som man går ind og rammer. Og ja, frustrationer. Er mange mobilkunder for eksempel, er de frustrerede over, at de har prøvet mange forskellige mobilselskaber, og der er enormt dårlig service. Så når de ringer og klager, så får de ikke det, de gerne vil have. Er de frustrerede over det? Hvis der er mange, der er det af dine kunder, så er det måske en service, der er en god ting at markedsføre dig selv på. Overbevisninger. Og når det er, at jeg ikke skriver ordene ud, så har vi en lille boks heroppe, hvor der er alle bogstaverne fra A til Å.
og så kan du bare sætte dem ind der, hvor du nu synes, ikke? Der har vi uddannelse, så sætter du selv resten ind. Så det er helt fint. Og det samme hernede, der sætter du bare bogstaverne ind, og hvis jeg tilfældigvis laver nogle stavefejl, så har vi bare ord heroppe, bogstaver heroppe, som vi lige kan tage fra. Så det er ikke noget problem, så det klarer vi. Og hvad skal vi så til? Jo, tro. Hvad tror man på? Er der nogle religiøse overbevisninger osv., der gør, at stråler fra mobiltelefonen, de er skadelige? Hvem ved? Der er erfaringer rigtig vigtigt. Hvilke erfaringer har dine kunder fra tidligere bekendtskaber? Og det er igen med de forskellige mobiltelefonselskaber. Der er nogle ting, der går igen, som måske har været problemer før i tiden, som du skal identificere, som er rigtig vigtigt. Så alle de her ting, de skal ind i en kundeavatar. Så begynder du at forstå dine kunder på et dybere niveau. Specielt når vi taler om frygt og de irrationelle følelser, som kommer op i mennesker. Fordi i bund og grund så er vi jo fucked up, altså mennesket er fucked up. Vi gør ting, som overhovedet ikke er sundt for os. Vi spiser for meget, vi sidder og ser fjernsyn hele dagen. Vi gør mange ting, som på ingen måde bringer os videre i livet. Men sådan er vi som mennesker. Vi er ikke så rationelle, som vi går og tror. Så derfor så skal vi skal ind og finde de her psykologiske faktorer, som virkelig gør forskellen i mennesker. Og det giver sig altid, alle de her ting, det giver sig udtryk i en indre dialog. Den indre dialog, det er, hvad går man og snakker med sig selv om i løbet af dagen, ikke? Altså, hvad er man nu bekymret for? Er man nu bekymret for, at man skal blive arbejdsløs? Er man bekymret for, at økonomien skal bare sammen, at jobsene forsvinder, og polakkerne indtager arbejdsmarkedet og stikker af med alle vores kvinder, og alt den slags? Hvad er det for en indre dialog, dine kunder har? Den indre dialog, for at komme ind i den, så skal man forstå dem, og man skal have lavet den her kundeavatar, hvor man virkelig sætter sig ind i, hvad det er, de går og føler og frygter i deres hverdag. Og en anden rigtig vigtig ting, det er at finde ord. Hvilke ord bruger dine kunder? Helt specifikke ord, slangord, ordstillinger, som kun passer ind i dine kunders virkelighed. Så samle ord sammen og brug ordene imod dem. Altså når du laver markedsføring, så bruger du de ord, som dine kunder bruger. Og det er i bund og grund, det er den kundeavatar, som jeg bruger lang tid på, og som jeg altid fortæller mine klienter, som de irriterer sig meget over, men det er en nødvendig øvelse, og det er en øvelse, der vil hjælpe dig langt ud i fremtiden. Og jeg anbefaler jo, at man hele tiden udvikler den, og den må godt blive en A4, 2 A4 sider lang. Og når du først har beskrevet din kundeavatar udefra, som dig, han er uddannet som det, han er den alder, han gør det og det, og han går hjem, og han har ingen bil, og han er arbejdsløs. Og når du har lavet den beskrivelse, så laver du en ny beskrivelse, hvor du ser det fra se verden med kundens øjne. Med kundens
kundens øjne. Ja. Og det vil sige, at du beskriver, som om du var inde i kunden. Gå i kundens fodspor. Forestil dig, at det er dig, der er kunden. Hvad tænker jeg nu? Hvilken indre dialog har jeg? Hvordan går jeg rundt? Og er jeg trist og træt? Eller er jeg super glad og optur? Og alle de der ting. Når du kan det, så ved du, hvordan du skaber værdi for dine kunder. Du ved lige præcis, hvordan du skal ramme dem med markedsføring. Og alt dit materiale bliver meget mere præcis. Og du begynder at kunne lave markedsføring, som rækker ud over det normale. Du kommer til at ramme på et meget dybere plan. Og det er spændende, når det sker. Og det er det næste niveau i markedsføring, vil jeg mene. Så held og lykke med det, og ja, og vi ses i næste video.